Står du der? Det er den sive der. Med hensyn til slaverne og deres arbejds- og familievilkår, ser vi denne skulptur. Den er smuk. Oliver Køller, du har jo kigget lidt og læst lidt. Ja. Med hensyn til deres familie- og arbejdsvilkår, hvordan symboliserer det her godt? Man kan se, at der var en masse bebyggelse, som var en kæmpe disaster, som var også psykopatisk. Og her ville der skabt en masse forskellige bebyggelser på deres arbejdsvilkår. Som for eksempel deres miljø, det blev værre forringet hver gang, og deres arbejdsvilkår blev værre og værre. Man kan se, der er sådan en ansigt her, der ser zoom ind, som det er rimelig trist. Har det noget at sige? Ja, selvfølgelig. De var jo kede af over deres vilkår på det tidspunkt. Og ja, det var, man kan se på hele statuen, at alle de sådan samlet om lidt, og de er kede af det. Og deres arbejdsvilkår er dårlige, det kan man se på forskellige ting, de laver. Når de er sat fast i kæder, som man kan se herovre på nogle længere. Det der lige der. Ja, og det viser ligesom også, sådan, hvor bundet de var til de her arbejdsvilkår, som er rigtig dårlige. Derfor vi er at vide, hvordan slavearbejdernes arbejdsdag så ud, og det var fra solen stod op til solen gik ned. Deres arbejdsvilkår var rigtig, rigtig dårlige, hvilket medførte oprør mod deres overordnede, og det fik rigtig slemme konsekvenser. Ja, og det kan vi jo så se her med nogle forskellige billeder. Det første, der kan vi se, hvordan de sådan er bundet fast til en stige. De tre nære, og så står der en her og er klar til at piske dem, mens de ligger bundet fast og ikke kan gøre noget. Og på billede nummer 2 her, så kan vi se hernede i hulen, der er i bur, og som bliver trænet til, at de skal gå efter de sorte, hvis de prøver at gøre noget oprør og sådan noget. Og man kan se, at ham, den finklædte, han står og holder ham, og man kan se frygten i hans ansigt. Og det sidste billede hernede, der kan vi se, hvordan der er sådan noget, hvordan nære bliver solgt, og slaver bliver solgt ved de hvide fine mænd her. Og så står der her, de er til salg og sådan noget, og de skal lade være med at flygte. Og de kan godt se, at de går og føler lidt på deres hænder her, og se, om de kan arbejde godt. Som Nikolaj sagde før, så havde slaverne rigtig vilkår. Det medførte en form for modstand fra slaverne, som ikke havde arbejdet. De kunne finde på at ødelægge maskinerne, eller lade som om de var syge, eller i dag store grupper finde på at simpelthen strejke. Og de hvide så hårdt ned på det. Her ser vi en anden metode, hvor de får en af de sorte til at afstraffe nogle andre sorte. Foran alle mulige andre sorte, det er højst sandsynligt til afskrækkelse, og en af de andre brutale måder, som de afstraffer de sorte. Ja, dreng, kan lige måske fortælle lidt om, hvad vi har fundet ud af familieforhold, efter vi er på besøg ved det her museum? Ja, vi kan jo sige, ud fra det, vi både har set og hørt, kan vi jo konkludere, at slaverne de levede under meget ringe forhold, og de arbejdede rigtig meget hver dag. Er det kun mænd, der arbejdede, eller var det også kvinder og børn? Det var både kvinder og børn, det var alle i hele familien, der arbejdede. Og det var ikke en undskyldning for kvinderne at være gravid. De skulle stadig ud og arbejde. Nej, var det sådan i alle kolonierne, eller var der kun forskel på, hvordan de levede deres slaver? Det er jo sjovt, for det tror jeg, at Nicolaj han ved noget om. Nej, altså det var i høj grad op til plantageejerne, der vurderede hvorvidt hvem der var, der skulle arbejde. Altså, der var nogen, der var meget ekstreme i deres holdninger omkring altså slaver som en vare, at det var helt de små børn, der simpelthen også skulle arbejde. Lige så snart de var modne eller gamle nok til det. Der var også det der, som Kasper sagde, det var nogle gravide, de skulle arbejde, andre de skulle ikke. Men drenge. Jeg synes, jeg ser visse ligheder til den tidlige industrialisering, hvor arbejderne også arbejdede rigtig meget. Kan du følge mig, Oliver Køller? Jeg kan helt præcis følge dig, fordi i en tidlig industrialisering i England, så havde de samme vilkår, som de der kolonilande havde. Det var de samme arbejdsvilkår, altså det der med, at der var lange arbejdsdage, det var iskoldt på den måde, altså reglerne blev stillet op på. Og så ligesom tiden kom, og der ligesom gik ind noget tid, så kunne ligesom i England, de der arbejdere, de kunne stille flere rettigheder til sig selv i forhold til de sorte i kolonierne, som ligesom stod stille og stadig havde de der meget stramme forhold og ikke havde rettigheder på samme måde, som de engelske arbejdere kunne få senere hen. Ja, altså, det siger jo, det er jo klart, der var nogle ligheder dengang med, at der står simpelthen og ser med nogen at gøre, at der er lange arbejdsdage begge dage, ikke? Og de blev ikke særlig godt behandlet af deres chefer begge steder. Det var også noget farligt arbejde, de var ude for. Men du har ret, så har vi simpelthen nogle arbejdere, som får mere og mere indflydelse, ikke? Det havde de sorte overhovedet ikke på samme måde. Præcis.
Og de sorte, de fik ikke mere indflydelse, og de blev så fast i det her, jeg vil sige, det her sted uden rettigheder. Det var skidt for dem. Det var rigtig skidt. Kasper, hvad synes du om museumsforstået i dag? Jeg synes, det har været virkelig interessant. Og Hvad med dig? Fedt. Kæft, det er blevet godt, mand. Jeg kan godt lide det.